Uvinge Smørrebrød er jo af navn en smørrebrødsforretning, som har en hel masse andre ting med. Vi leverer ud over smørrebrød dagens ret, dinner transportable, arrangementer, lige fra fadservering til tallerkenanretninger. De sidste par år har vi udvidet med kantineordninger og frokostordninger til små og mellemstore virksomheder, så vi leverer kantineløsninger fra virksomheder fra 2 personer til 300. Så laver vi stort set alt fra bunden af, det vil sige, at den har det hjemmelavede smag, sovserne er opbagt. Vi er her 7 dage om ugen, fra 9 til 19 har vi åbent. Vores udgangspunkt det er at levere en vare, der alle kan være tilfredse med og være bekendt at servere for sine gæster. Den gode smag, den kan vi godt lide.